Yeah. Ja, klar. Mal ab den. Gefragt? Wer geht? Klar! Yeah! Ja!
Take 2. Budak. Freezer. Eller. Vi er klar. Skal vi lige prøve, at jeg synger et omkvæd? Ja. Og så bagefter, så lægger jeg mig ned og bare ligger og siger. Så hopper du på, når du er klar til det, ikke? Ja. Smukt. Okay. Så hopper jeg. Jo. Nu skal jeg fortælle en lille smule om DK, hvor solen ikke skinner, men himlen den er grå. Det er så fucking koldt, næsten ikke til at forstå. Så får vi gå og lave alt. Okay, okay. Mit budskab, det går ud til alle. Bare rejse.